Vi tænker tit meget. Vi grubler og analyserer, og det er selvfølgelig godt. Men nogle gange, så er det altså også godt at gå fra hovedet og ned i hænderne. Det at forme noget konkret, det kan hjælpe os med at sætte andre ord på vores tanker og motivation på en mere personlig, intuitiv og konkret måde. Hvis vi vil undersøge, hvad der kan motivere os selv og vores kolleger, så kan man som projektleder bede sine projektdeltagere om at lave en figur i ler. Figuren skal vise, hvad der er vigtigst for dem, når det handler om bæredygtighed. Den skal symbolisere deres egne synspunkter og ambitioner i forhold til bæredygtighed, særligt med udgangspunkt i det arbejde, de laver på museet. Figuren kan altså vise, hvad de synes er vigtigst at tage fat på, og hvordan det vil gøre en forskel. Motivation til forandring kan komme fra mange steder. Vi bliver påvirket udefra, som når vi hører, hvor meget vores forbrug påvirker kloden, både lokalt og globalt. Eller når vi ser, hvordan folk her i Danmark kan føle sig rodløse, selvom vi lever i et rigt land med mange muligheder. Eller når vi hører diskussioner i medierne og blandt politikere om, hvordan vi skal passe bedre på vores natur, vores have og fjorde. Og det kan motivere os. Så vores ambitioner og motivation kommer mange steder fra. De kommer udefra, når vi ser de store problemer med ressourceforbrug, og indenfra, når vi tænker på, hvad vi efterlader til vores børn, børnebørn og fremtidige generationer. Og så spørger vi os selv, hvad kan jeg gøre? Hvordan kan jeg bidrage til at gøre en forskel? For at komme i gang er det vigtigt at finde sin egen motivation. Den dybe motivation, som kommer indenfra. Den handler om noget personligt, noget vi virkelig vil. Hvad vi kan bidrage med afhænger selvfølgelig af, hvad vi ved, hvor meget vi kan gøre en forskel på jobbet, og om vores kolleger og ledelsen er med. Den dybe motivation er altså noget, vi mærker. Det er ikke bare noget, vi skal. Det er noget, vi vil. Og viljen er altid stærkere end bare at få en ordre. Så når vi ikke skal formulere os i ord, men i form, så kan det konkrete og fysiske arbejde med at skabe en figur ophæve ordets rationelle magt, og vi kan komme lidt dybere i vores samtaler om, hvad bæredygtighed er og kan blive.